Hej og velkommen til endnu en video på en kanal. Og i dag, der er det simpelthen et map, som er lavet af en som, uh, som har vi lavet et map til mig. Det er simpelthen Sigurd, han har lavet et map til mig, mapmaker, og han er simpelthen, han er simpelthen også en der ser mine videoer, så uh, så ja, det, der, det der er da der rimelig fedt, og uh, og jeg glæder mig til at se, hvad det her map bringer, kan man sige. Det er i hvert fald noget med en historie, katia Der står historie, og så kommer der en historie her, og så skal vi ud og ja, gøre ting. Jeg ved ikke lige, jeg har ikke læst historien nu. Men i hvert fald så står der her det er en historie om den gang hvor en person tog i byen og drak for meget eller for vo vodka, øh, ja saftevand. Han gik hjem fra byen og væltede. Han vågnede op i en meget lille verden. Hans fantasi. Og så står der psyko det sig OCD skilt. Ja okay. Det, jeg tror ikke det er det er det videre på historien. Nej, jeg tror det er her. Han drømte, øh, han var i en lille verden, så vågnede han og opdagede at det var det tv-program, han tilmeldte sig for at vinde en diamant, skal han overleve to? Skal han overleve to? Ja. Uh, yeah. En video og se, om han kan finde den forsvundne beacon. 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 Okay, jeg skal finde en forsvundne beacon. Og så står regler. Spil map uden at snyde. Det vil sige ingen commands. Okay. Spil på hård. Uh, hard. Yes, den er på, den er på hard. Uh, gør du allerede? Ja. Yeah. Ikke speedrun mappet, for så går det for hurtigt Du skal kunne lide mappet Okay, okay. jeg skal simpelthen bare kunne lide mappet Det er skræftet map, nej det må jeg ikke, okay Og så er der simpelthen bare sajgud her uh, okay, jamen vi skal simpelthen Jeg tror det er lidt sådan mere det et, Ikke et survival map, men det er mere sådan et Et map, hvor jeg skal ud og Ja, et adventure map, tror jeg oh, en kiste En, en, en ki kiste Nej, okay kan jeg? Oh, jeg kan ødelægge kisten Vent, hvis jeg, ikke kan, hvis jeg ikke kan åbne den, så kan jeg udlægge den. Det var never mind. Det kunne jeg alligevel ikke. Okay, jeg tror, vi skal ud og have, øh, have noget træ her. Nej, det skal vi simpelthen ikke. Vi skal ikke ud og have noget. Måske skal vi lidt længere væk fra øh, spawn. Måske. Lad os prøve at gå herud. Vent, kan vi... Det kan vi. Okay, godt. Så tror jeg, at vi nu kan udlægge noget træ. Det kan vi simpelthen. Så skal du udlægge træ. Jeg tror, vi skal sådan... Åh, oh, der er et skelet. Der er et skelet lige der. Halløj, skelet. Uh, jeg ved godt, nu lærer jeg det der træ hængende, og det har jeg faktisk virkelig meget ikke lyst til. Men der er et skelet. Og I kender mig og skeletter, vi er ikke gode venner. Vi har aldrig været gode venner, og det bliver vi aldrig nogensinde. Jeg skal bare lige have noget træ til at starte med her. Undskyld, skelet, bare lad mig være. Hvis vi bare lige kunne blive ven. Jeg går langsomt væk. Jeg går langsomt væk, uden at sige noget som helst. Okay, jeg vil faktisk virkelig gerne lige sådan opdage stedet her. Hvad er det for noget, der er her? Der er, der er skeletter. Der er skeletter. Jeg har ikke noget mad. Jeg har ikke noget armor, noget svær, noget som helst. Og der er andre dyr også. Også andre dyr. Og flere dyr. Ja. Yeah. Det er da bare godt uh, Vi, jeg tror lige vi um, Vi uh, vi laver en crafting table Sådan der Og så laver vi lige en uh, En uh, Yes Det, det er altså ikke et våben der hedder Der, nu kan du ikke komme ind til mig hva Men Okay det kunne du alligevel Yes Og ned med dig Nej, sådan der, okay Og Og så tager vi lige hurtigt vores crafting table, og så går vi videre Nej, nej Nej, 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 nej Det må ikke ske Vi, jeg tror lige vi um, Vi, vi, åh oh, et æble, sådan vi skal bruge noget med. Vi skal lige videre her. det, er bare en stor, en stor skov. der er et eller andet her. Der er et her. Hvad er det her? Hvad er det her? der skal vi op. Der skal vi op. Det er sikkert et eller andet udkigstårn eller sådan noget. Jeg ved virkelig ikke, hvad det er. Et blyant. ah, det er en blyant selvfølgelig. Det er en grande blyant, mester blyant. Jeg forstår den nu. Den var dårlig, jeg ved det ikke. Okay, er der noget med, Okay, der er i hvert fald en side fra Bibel. En side fra Bibel. Fra, fra biblioteket <laughs> Nej, det er sikkert bare Bibelen ja, okay Okay, hvad står det her? For at finde den forsvundne beacon skal du kigge under noget specielt på jorden Det er... Side mangler Det, det er... Hvorfor mangler den side lige præcis? Det er da ikke rart Jeg skal kigge... Okay, vi beholder den Og kop op, det kan vi sgu også godt beholde. Uh, okay, jeg skal kigge efter noget specielt på jorden Øh, uh, ja yeah. Og det er... Og så mangler der selvfølgelig en side Okay, er der, noget, er, er der noget tegn på, øh, den anden side ligger her et eller andet sted? Den bare lige er reddet af. Der er, lavet, der er lava. Der er lava. Okay, måske skal vi... Okay, det er der en naturlig genereret sø, kan jeg da se. Den er da rigtig naturlig genereret, helt firkantet. Okay, øh, vi skal i hvert fald lige have det her lavet. Øh, kan vi godt grave ned egentlig? For jeg vil virkelig gerne ned og finde et eller andet. Der er heller ikke nogen, der er heller ikke nogen, øh, nogen sådan, dyr, vi ligesom kan... Okay, vi, vi graver lige lidt ned af her. Og så lige prøve at se, om vi kan få noget sten og sådan noget. Sådan en helt normalt survival-agtig. Hey, iron, sådan. Allerede. Det var faktisk virkelig hurtigt, vi fandt det. Vi bare lige lidt længere ned her. Okay, vi har fundet iron, sådan. Og kul, cool, det er også rimelig godt. Så vi skal simpelthen bare have... Jeg har det som om... Jeg, har det, jeg vil i hvert fald gerne have noget, øh, noget armor. Men måske skal vi lave et eller andet ved du hvad? Der er faktisk virkelig meget iron her, så det er fint nok. Men jeg tror, vi laver noget armor først, fordi at, øh, der er mange monstre i den her skov, der prøver at nakke mig. Og det har jeg det ikke så godt med, der er mere iron. Okay, What, der er meget egen her. Er vi heldige, eller er der bare meget egen generelt, eller hvad? Okay, ved vi tager lige det her egen. Sådan. Så tager vi op igen. Uh, yes. Sådan, sådan der. Okay, så, øh, så nu vi vil vi faktisk også lige lave en sådan en her. En ovn. Og så kan vi lige smelte egen her. Ved du hvad, det bliver sgu en god survival single player. Bortset lige fra, at det ikke er en survival single player. Fordi der, der er et eller andet en kæmpe blyer, der er muligt. Men øh, jeg glæder mig lidt til at se, hvad det er. Der sker om vi finder den her beacon eller hvad der sker Okay vi skal i hvert fald finde noget på jorden Et eller andet der skal ligge noget på jorden Hvordan får vi egentlig mad Det er faktisk et godt spørgsmål Vi kan spise rotten flesh Det er så også det, er så også det kan man sige Der er ikke rigtig mere Mens den lige. Øh, kan vi kan også nakke alle træerne og så prøve at se om vi kan få nogle æbler Og vi kan i hvert fald lave her uh, Okay ved du hvad vi går, lige, vi går lige længere ind her og så bare lige prøve at se Om der er et eller andet på jorden Vi skal kigge efter noget på jorden noget, på jorden. Hmm. Der er træ, der ligger meget langt nede i jorden. Der er potset her. Vent, er der potset her? Men det ser ikke ud som om, der er noget der. Hvem er det her træ, der ligger sådan meget random genereret? Er det meningen? Det ser måske mening ud. Det kan, det kan, meget vel være meningen. Skeletter. Skelet. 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 Skeleton. Skeletone. sådan, ned med dig. Skeletone. Okay, det var faktisk ret tæt på. Ja, der er et skelet mere. Der er et ved du hvad? Jeg tror bare, vi er smuttet. Jeg tror egentlig faktisk bare, vi er smuttet. Det var det, der jeg lavede. Okay, der er blomster. Der, der er meget, der er meget græs, vil jeg sige. Der er lidt for meget græs. Og der er lidt for lidt øh, øh, de, de, ting, jeg skal bruge, som jeg ikke helt har fundet af nu. Okay, vi skal bruge nogle oak logs, fordi så vil jeg, jeg ved godt, der er rigtig meget træ her, men jeg vil faktisk rigtig gerne øh, gå ud til mit sted, eller hvad det hedder, sådan det der bagerst, hvor der ikke er noget træ, og så lave min egen lille træfarm, sådan så vi lige kan få nogle æbler og alt det der. Okay, åh oh, jeg troede, det var en eller anden. Det var bare mig, der ødelagde noget. Okay, vi skal også have, vi skal også have nogle seeds. Fordi med seeds, der kan vi få, der kan vi lave en weed farm og sådan noget. Det skal vi helt, helt klart, fordi at, så kan vi ligesom få noget mad. Jeg har en idé, jeg har en idé. Vi lægger alt det her, ikke? Jeg ved godt, nu er det, nu er det lidt snyd. Jeg snyder lidt, eller det gør jeg teknisk set ikke. Jeg har også lavet lidt armor her. Men det er ikke snyd, okay? Det er ikke snyd, fordi... Lad os nu bare sige, at jeg har også lavet en lille weed farm her. Men lad os nu sige, at jeg gerne ville tjekke, hvad der var hernede, ikke? Så hoppede jeg jo lige herned, at jeg så får fuldt liv og fuld honker, det er så bare en bonus, kan man sige. Det er ikke fordi, jeg vil, jeg ville gøre det. Jeg vil bare tjekke, hvad der er nede i den her lavapøl med to hjerter. Nej, der var... Der døde jeg. Det var simpelthen ærgerligt. Det var simpelthen ærgerligt, at jeg lige døde og fik helt fuldt liv og fuld honker. Det, det kunne jeg jo ikke vide, kan man. Det, ville jeg jo, det havde jeg jo ikke vidst. Det ved jeg ikke noget om. Altså, det skete bare. Men, men det var da bare en lille bonus, at jeg så lige fik fuldt liv. For det var ikke en mening. Det var det ikke. Det var, det var det, i hvert fald ikke. Okay, men i hvert fald nu i fuld liv og fuld, som var det her tilfælde. Og nu kan vi simpelthen begynde, og jeg vil faktisk virkelig gerne grave nedad. Grave nedad til, øh, vi skal faktisk ikke bruge det her, hvis vi nu dør. Okay, altså øh, vi prøver lige, jeg prøver lige at grave lidt ned her, og så bare se, hvad der er under lavaen. Det vil jeg faktisk virkelig gerne se, hvad der er under lavaen. Øh, jeg er virkelig bange for bare at lige pludselig, okay, hvad der er det, det vi gør, da vi laver sådan en trappe, sådan, så hvis der, der kommer lava, kan vi hurtigt løbe opad. Okay, lille, lille trappe her. Og sådan der. Okay, så det vi gør, det er, at vi bare lige miner ind sådan i siden her. Der er lava, der er lava, og det er der. Hvad med her? Der er ikke lava. Okay, der er ikke lava der. Så det vi gør, det er, at vi lige graver lidt længere ned. Sådan her. Og så udforsker vi lige området. Hvis vi ødelægger den her. Der er heller ikke. Hvis vi ødelægger den her. Der er heller ikke. Og der er der. Der er der. Okay, så det stopper faktisk lige der. Det er hjørnet. Så måske er der noget. Hvis vi gør sådan her, så er der jo ja, så er der lavet der, ikke? Så hvis nu, at vi graver hele tiden lige under her. Sådan så vi har lavet under os hele tiden. Der er lavet lige her, lige ned under her. Og måske ligger der en, ved ikke, en kiste på bunden eller sådan noget. Man ved det ikke. Hvis vi bare lige uh, måske henter en skovl. Lige laver en skovl, så kan det gå lidt hurtigere. Øh, uh, så sk sådan der. der var lige præcis nok til en skovl. Så, uh, sådan. Okay. sådan der. Så er der simpelthen nok til en skovl. Eller vi har allerede lavet den. Så det er godt. Og så graver vi simpelthen bare sådan her. Uh, okay, vi graver bare videre. Man kan se, det drøber, så der er lava. Og det gode er, at hvis der kommer lava her, kan vi bare løbe tilbage. Okay, den er... Jeg tror, vi er kommet forbi. Det drøber kun dertil. Hvis jeg gør sådan her. Okay, hvis jeg gør sådan her. Ja, okay, så det er der. Så det vi gør nu, det er, at vi gør sådan her. Og graver vi videre sådan her. Indtil det ikke drøber mere. Det drøber... Okay, der er bedrock. Det drøber dertil. Gør sådan der, der drøber det ikke, der gør det. Okay, sådan der. Nu vil du være, at vi skulle være, at vi vil være afmærke det her sted. Det er rimelig godt. Jeg ved overhovedet ikke om det, jeg skal bruge det til noget. Men nu gør jeg det. Og jeg ved faktisk ikke, måske skal vi bruge lavaen til at gå til end eller et eller et eller, andet, eller til at gå til uh... <håh> ja, sku da. Vi skal sgu da bruge den til at gå til Nether. What, jeg er dum jo. Det er skulle da det, det vi skal. Der er vand og der er lava. What? Jeg skulle bare have fundet en spand, jeg skal bare lave en spand, så kan vi gå til øh, nether direkte Jeg håber i hvert fald det er det vi skal uh, Ja, nu har jeg så gjort alt det. nu har jeg en hel masse død i hvert fald Og vi skal i hvert fald have også hen noget mad uh, okay, vi skal i hvert fald have fundet en hel masse mere, eller bare tre stykker mere iron Så det tror jeg lige jeg gør uh, ja Det har jeg så allerede fundet, jeg tror måske at uh, At der spawner en smule mere uh, iron i den her verden end der gør normalt Fordi at uh, Er der sindssygt meget iron her Okay, sådan der, vi har tre stykker nu og så skal vi simpelthen bare smelte det og lave dem til en spand. Og så kan man jo gøre det der med, at man tager... når vi så skal vi bruge to spande. Det er rigtigt. To spande. Så skal jeg lige have endnu mere egen. Er du sindssygt der er meget egen i den her verden? Der er så meget egen. Jeg tror at øh, jeg tror ikke, det er naturligt spawnet egen, det her. Eller i hvert fald, jeg tror, de har... Øh, eller jo, det er måske naturligt spawnet, men jeg tror, han har gjort sådan så, at der spawner lidt mere egen end i en normal verden. Okay, så det vil sige at nu faktisk, så kan vi lave fuld egen gear, plus en spand eller to spande, plus Måske et sværere og en bedre pickaxe af iron, det håber jeg lidt Okay, så har vi simpelthen både fået en bedre iron pickaxe Og to spande, og nu er det her stadig i gang med at, øh, at lige cook her Så det vi gør, det vi tager øh, noget af det her og noget af det her Og så laver vi simpelthen vores vores portal, og jeg tror vi laver den lige her Så vi gør sådan, åh der er barrier blocks her, ikke? men det er også fint nok Så gør vi sådan her, Vil du være nej det gør vi faktisk ikke Vi laver den nede i jorden, så der er to nede i jorden Og så gør vi sådan her, så laver vi lige sådan her. Det er sådan, den kommer til at, kunne, kommer til at være. Øh, ja, og så skal de selvfølgelig være dernede. Vi kan godt lige gøre sådan her. Sådan. Det her, den kommer til at være. Så det, vi starter med at gøre, det er, at vi starter med og øh, Ja, vi starter lige med at gøre sådan her. Den kommer så til at være en ude. Jeg ved ikke, hvorfor. Det, det er også ret ligegyldigt. Så det, vi starter med, det gør sådan der. På at lave ovenpå. Eller vand på. Sådan der. Prøv lige at se det. Er, jeg er så smart. Jeg, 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 føler selv, jeg er smart. Og det er overhovedet ikke mig, der har lavet den her teknik, vel? Nej, oh. Ja. Yeah. Det skal vi så passe lidt på med. Vi gør, vi, yes. vi, starter så lige med at gøre det herover, Fordi vi skal ikke miste vores, vi skal ikke miste vores lava. Det vil være lidt dumt. Det vil være ret dumt. Nej, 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 nej. Okay, ja, det flyder så kun dertil. Det er ret heldigt, at, uh, at det lige bokker. Eller det er så ikke ret heldigt, men... Uh, og så lige, bam. Ja. Yeah. Kom, please, please. Ja, yeah, okay, der, der var en mere. Men jeg tror, jeg håber, det er fint nok. Uh, fordi at, uh, hvis vi mister vores lave her, så er, vi lidt, uh, så er vi lidt på den, hvis det nu var det, man skulle. Så hvis vi gør sådan her, vil der, vi skal lige bygge lidt op sådan her. Der. Der. Og her. Vi bygger lidt mere op her. Prøv her det her ikke? Jeg, jeg, har I det også nogle gange med, at I føler, sådan, I føler jer som en, sådan en videnskabsmand, fordi I kan finde ud af det her? Altså, fordi det gør jeg. Og det kan godt være, at det er lidt mærkeligt, fordi at, uh, stort set alle kan det her. Men men, men jeg føler mig stadig sådan lidt. Åh, oh, jeg ja, fanden, Jeg kan finde ud af det her. Okay, så det vi skal gøre nu, det er, vi skal bruge iron og flint. En stive. Men vi skal bruge noget gravel til det. Hvordan får vi gravel? Har, var der gravel her? Uh, det kan jeg faktisk overhovedet ikke huske, om der var. Det føler jeg lidt ikke, der var. Jeg føler ikke, der er gravel her på nogen måde. Hvordan? Måske over den der blyant. Det ved jeg ikke. Det er i hvert fald nat, og der er zombier. Uh, er der ikke noget med, at zombier kan droppe flint? Eller hvad? Øh, uh, nope, ingen gravel her. Der er heller ingenting der. Nej, skelet. Nej, nej prøv at Skelet, det er ikke sådan, det fungerer. Og jeg synes ikke, der var noget gravel nede under jorden. Det kan godt være, at uh, måske har han taget gravel fra. Så, så, skal vi måske ikke engang ned til ned. Jo, det tror jeg faktisk, vi skal. Men det er bare lidt mærkeligt. Nej, hvor kunne du da tro, at jeg lige er død bare for at få mere liv og mad? Hej, det er da i hvert fald ikke. Okay, men jeg har i hvert fald søgt overalt, og der er ingen flint. Der er ingen gravel overhovedet. Jeg har gravet virkelig meget nede og der er ingenting. Så jeg tror lidt, at øh, vi skal ikke til neder alligevel. Er det sådan lidt det, jeg, jeg har tænkt. Uh, men det der er, det er, at jeg har fået nye ideer. Ja. Yeah! Okay, vi skal i hvert fald lige have det her vores ting. Uh, den der og den der. Måske nogle bloks ville være rart. Noget mad. Nå ja, det har vi ikke. Det er Vi har ikke noget mad. Uh, men en vandspand. Det ved jeg ikke. Skal vi bruge det til noget? Vi har i hvert fald den her. En side fra Bibel. Okay, men i hvert fald. Så tror jeg, jeg har fundet noget hvis vi går herover, ikke? Hvor der er det her anderledes, hvor jeg totalt har dræbt den fuldstændig, fordi jeg tænkte, der var et land hernede. Så prøv lige at se her, hvis vi kravler lidt længere ned, men nu vil jeg ikke dø, vel? Så nu gør vi lige sådan her. Vi lige det, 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 smarte træk, hvor man falder ned uden at dø. Ja, uh, yeah, okay. Og så burde der et eller andet sted her være et eller andet. Jeg tror, jeg tror der burde være noget her, fordi det er det eneste sted, hvor der er anderledes. Og nu er der sådan et fly over mit hus. Kan du være sød og, og flyve væk? Fly. Så er der bare folk, der skal til alle mulige lande, mens jeg bare sidder her og ikke skal til nogen lande oh, Ja, der var den Sådan, okay, prøv at se. så er der en her Vent, beacon Hvad? Hvad? Hvad var det? Har vi vundet nu? Eller Eller Ja Nå Er der noget under? Eller over? Øhm Jeg er forvirret Hvad er det, det? Der var ikke, der var ikke rigtig mere, okay. Jamen, øh, jamen, det var da godt. Så fandt jeg da Beacon, kan man sige. Og også i mellemtiden, så øh, har jeg også lige fået, øh, hvad hedder det, har jeg også lige fået, øh, lov til at kunne åbne den her kiste Fordi det var åbenbart ikke meningen Jeg spurgte lige om det var meningen At jeg, skulle, at jeg ikke skulle kunne åbne den her kiste Det var simpelthen ikke meningen Så øh, prøv lige at se nu Bum Nu er der simpelthen øh, Abelord Og Cobweb Og så er der simpelthen øh, Subscribe øksen Præcis Subscribe der lige Og så øh, Reklame Hvad står det her In, Mapmaker ejer øh, fællesskabet Rubycraft Og så reklame og få en økse Ja, subscribe til mig Og få en økse Eller, ah Men i hvert fald, øh, jeg tror det var det Jeg ved det ikke, det var, det var ikke så langt map i hvert fald Men, øh, men okay, det var, der i hvert fald, det var der i hvert fald et map Lavet af en af mine fans Eller en af mine seere Og der var der, der, var der noget, der var der en blyant med, kan man sige Så Ja, yeah, og man skulle bare ikke til neder, så alt det, jeg har gjort der, det var bare for ingenting. Øh, jamen, øh, jeg vil da bare sige tak, men hvad, hvad kan jeg gøre? Vent, jeg, jeg er ikke sikker på, er vi færdige? Beacon? Tada! Så kan jeg, så kan jeg da bare stå heroppe og vinde. Hele verden, eller noget, ja. Men i hvert fald, så er der simpelthen ikke noget at sige, inden at jeg håber, at I nåede videoen. Hvis I gjorde, må I da meget gerne smide et like. Og hvis I rigtig gerne vil lave et map til mig, må I da meget gerne det. Så bare gå ned på min Twitter eller min mail og skriv til mig med jeres map eller bare et eller andet. Så skal jeg nok svare tilbage. Og så er der simpelthen ikke noget at sige, inden at vi ses i den næste video. Og hej.